Hej folkens, hvad så der? Velkommen til endnu en episode med noget Farming Simulator her. Ja, med mig bare til. Andreas, han har været med inden lidt at spille, men inden at vi ligesom lige kunne komme i gang med at få optaget noget sammen, så ville jeg godt lige have lavet den her video, fordi at jeg nemlig har fundet nogle mods, så jeg tror snart, at jeg kan komme i gang med det der, hvad hedder det, alt det skovarbejde, fordi der er jo sindssygt mange af jer, der gerne vil se alt det der nye noget med skove og træfældning og alt det, og jeg har simpelthen fundet nogle mods, der bare gør det, der gør det lidt lettere. Jeg kan lige vise jer modsene lige om lidt, hvis jeg lige har vasket den her. Men nu alle mine marker ellers så til, også mark 30, det var den vi købte i sidste episode, mener jeg. Sådan der, så skal jeg bare lige have traktoren. Den. Med mig så har jeg som altid en dejlig kop kaffe, så. Og jeg føler ikke helt rigtigt, at den bliver ren lige nu. Så vi står på taget for at vaske den. Det hjælper heller ikke så meget. Sådan der, nu bliver den vist renere. Yes, yes. Ja, vi venter bare. Men jeg kan lige vise jer de mods bagefter, fordi at at jeg sagde før, at jeg først ville i gang med det. Alt det der med køer og sådan noget, men jeg tror, at jeg går i gang med de to ting på samme tid. Altså det der med at have køer, og så skal vi også have noget græs selvfølgelig, som man kan bruge til silage, så skal man også til at have halmballer, man kan putte i fodermixeren og alt sådan noget der. Og så samtidig så går jeg også lidt i gang med træfældningen, fordi træfældningen det er jo ikke noget man behøver så gøre hele tiden, det kan man bare gøre en gang imellem, når man lige har lyst. Så derfor så tænkte jeg, at jeg godt kunne gå i gang med træfældning nu. Jeg vil lige have den her. Sådan der. Så kan vi lige smide frontvægten der. Og sådan der. Ja. Okay, vi kan lige den her på plads, fordi at det kan jeg bare godt lide, når den står på sin rette plads. Sidste episode, hvis der er nogen af jer, der ikke lige har fået den med, så var det der, hvor vi solgte omkring 300.000 liter raps, og det fik vi så, det kan vi lige se her, jeg kan ikke huske det, 687.957 eller sådan noget. Var det ikke 57? Jo, så næsten 700.000 fik vi for alt det der raps, som vi fik solgt i sidste episode, så det er sindssygt, det gav så meget. Holder lidt tæt her, men det går nok. Jeg vil lige vise de mods her. Bam. Sådan her. Her der kan I se, den her det er sådan en vogn til at have træ på, og den har jeg besluttet, at jeg vil købe i stedet for. Jeg vil ikke have den her lange en, fordi så skal jeg også til at have en dolly eller lastbil, og det har jeg ikke lyst til at skulle tage. Og jeg vil jo heller ikke have den selvkørende, fordi det synes jeg er lidt spild af penge at have en selvkørende bare til at køre med træ. Og så er der den her. Men når at du, man kan jo trykke tab, så springer man maskiner rundt, og så tæller det simpelthen som at sidde i en maskine heroppe ved kranen, fordi at man kan sidde op den her stol her, så styrer kranen, og det synes jeg det er lidt træls. Så derfor så vil jeg ikke have den. Og så den her, den er altså virkelig ikke let at bruge. Hvis nogen af jer selv har farming, så ved jeg også godt, at den her fleece-snitter her, den er helt umulig at bruge næsten. Så derfor så har jeg fundet det her mod, som har et virkelig bredt bånd, så det er 100 gange lettere. Og så den her vogn. Ja, så det er dem, jeg skal bruge, når jeg skal begynde på det her træhaløjse. Og hvad med køer?
Fordi at for at få køer, så skal man jo både have lidt græs, man skal også have lidt halm og sådan noget, så det vil kræve, at vi skal til at have baller og sådan noget. Vi skal også snart have en motorsav. Men ja, jeg tror faktisk, at vi kan godt købe det her nu. Og lige så vil jeg lige så stille komme i gang med det her træarbejde i den her episode. Vi teleporterer altså bare lige op til vejen her. Eller ja, hjem på gården hedder det. Den her, den skal så lige have, den skal have grab på. Sådan der. Hov, vi skal også have købt den der skov ind, den har vi ikke engang købt endnu. Den der, Lockfork. Sådan der. Og nu skal vi jo også have købt en motorsav så. På et tidspunkt der havde jeg faktisk tænkt mig at lave en video, hvor jeg prøver alle motorsavene. Men det vil jeg ikke alligevel. Men jeg har valgt at købe den her hos Kvarne, fordi jeg synes, det er den, der larmer mindst. Den her over, den synes jeg, den larmer helt sindssygt, og der er stort set ikke forskel på dem, udover på udseendet og sådan. Men jeg køber den her hos Kvarne. Som I kan se her, så skal man bruge 1, 2 og 3 eller musehjulet for at skifte til motorsav. Så det vil sige, at lige nu der har jeg kun 1, så jeg skal bare trykke på 1. Men hvis jeg havde de andre, så kunne man også godt trykke på 2 og 3 for at få de andre frem. Men vi har bare den her nu. Og den her, den larmer ikke lige så meget som de andre. Jeg ved ikke helt, jeg gider ikke lige til at tage den store vogn med ud, fordi hvis vi skal til at fylde den hele med flis, eller hvad vi skal. Jeg ved ikke helt, om vi skal tage flis, eller vi bare lige skal starte med almindelige stykker træ nu. Vi kan lave lidt af begge dele den her episode. Og vi skal lige have den der på. Sådan der. Så selvom jeg sagde i sidste episode, der gik lidt tid, inden jeg kom i gang med det her træarbejde, så gør jeg det simpelthen alligevel den her episode, folkens. Og jeg skal have den der store ind der, sådan der. Det er fordi, når jeg løfter træet, så kan den godt nogle gange stejle, hvis det er virkelig tungt træ. Nu kan vi så bare ikke have en vogn bagpå. Nå. Kan den lille? Skal vi satse på den lille, den godt kan? Ja, den lille, den burde godt kunne tage den her vogn, tror jeg. Håber jeg lidt, den kan. Så starter vi bare lige med at gå ud og fælde lidt almindelige loks, og så putte det her op i. Sådan der. Vi kører ned til, eller vi kører, hvad for en skov? Okay. Vi tager bare lige den her op, fordi det er den, der er tættest på. Næh. Men jeg kommer ikke frygtelig meget ind det her skovarbejde, jeg vil heller ikke købe den der skovpjern king og sådan noget, fordi det synes jeg, det er lidt spild af penge at købe dem. Hvis lige finder et helt fladt sted, tror det er nogenlunde lige her. Eller skal vi køre lidt? Nej, vi kan godt bare lige her. Men som I kan se, den her vogn her, de andre, der kunne være tre på, dem som spillet de havde, der kan man få den helt store, man skal have en lastbil eller en dolly for. Og den er bare for stor til at have den. Og så den anden lille, den har kran. Og jeg synes, det er træls, at den der kran der, den er der, fordi at den, ja, den gider jeg bare ikke helt bruge. Så det var heldigt for jer, at jeg fandt nogle mods, så jeg kommer i gang med det her skov noget nu. Jeg har slet ikke faldet træer med jer endnu. Det er så første episode, hvor jeg viser, hvordan man fælder træer. Vi skal have den til at falde den vej. Nu skal vi gøre sådan her. Nej, det er ikke sådan, vi skal. Håber, at den vælter den rigtige vej sådan her. Ikke ned ad traktoren, ikke ned ad traktoren. Åh, det var tæt på det der. Kom her. Stop nu.
Sådan der. Så kan vi lige tage alle grenene sådan her. Næh. Så lige alle grenene der. Ah, der er lige en stor en der. Ja, jeg fik den. Det her det er træk. Tricks, træk, som jeg vil vise jer. Fordi det er ikke alle, der kender den her metode. Men i stedet for bare at gøre sådan her, og så bruge det næsten ligesom pallegafler, så er det 100 gange lettere at gøre det op fra luften af. Hov. Sådan der. Vi skal i hvert fald lige have sat lidt af. Kan jeg mærke. Der er træ. Gå væk. Gå væk træ. Gå væk. Kom ikke snart uden det der er træ der. Okay, jeg gør sådan her så. Lad være med at slå traktoren. Sådan der. Det er fordi det er ved. Det er i stedet for bare at skære nogle helt sindssyge ulige stykker af, så vil jeg lige måle op. Og det gør jeg så ved at gøre. Sådan her cirka. Hey, det er varmt det der. Fordi så måler vi sådan op, så den her den burde kunne passe nogenlunde lige vognen. Og vi kan lægge den lige her, så det var bare super lækkert den her vogn her. Sådan der. Den her vogn her, den er simpelthen bare skabt til mig. Hvis der er nogen af jer, der gerne vil have moddet, kan I så ikke bare skrive det i kommentarerne. Eller så kan I, hvis I ikke gider til det, så kan I også bare selv søge ind på downloadet dem her ind på. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Modhoster, tror jeg det var, eller sådan noget. Vi sliger sig lidt mere. Jeg kan ikke nå der op. Okay, vi kan lige køre helt tæt på, så. Der er sådan et lille træls stykke her. Jeg tror lige, vi skal op i vognen for at få den. Vi skal bare lige her. Sådan der. Oh shit. Sådan der. Jeg ved ikke om jeg har forklaret det. Jeg tror jeg sagde lidt om det. Men hvis at I ikke har forstået hvorfor jeg har frontvægt bagpå, så er det bare hvis at at træet det er for tungt. Så den er der om godt lige lade være med at rulle. Det gjorde den heller ikke. Det var godt. De her små stykker, de er virkelig svære at tage. Nå, men altså det er bare fordi når man løfter de der helt store træer, så kan den godt finde på at style, hvis man ikke havde frontvægt på. Den er den der umulig at få op, mand. Hvad gør jeg lige her? Måske var det lidt dumt at skære den, sådan som jeg gjorde. Men nu gjorde jeg sådan. Man kan slet ikke gøre sådan her, eller hvad? Åh, det kunne godt. Åh, shit, mand. Det er også bare så lille, så den det er ikke engang stramt, det her. Fuck. Nu skal vi køre helt forsigtigt. Jeg har faktisk helt glemt timer, så I må lige leve med, hvor langt den her nu end bliver. Det der det. Ah, shit, nej, det var ikke det der skulle sådan der. Jeg ved ikke. Jeg tror faktisk bare, at jeg bliver ved, til det er næsten helt fyldt op. Hele vognen den er næsten helt fyldt op. Vi kan lige tage den her. Vi starter bare med at skære lige sådan her så. Jeg tror ikke, at det vælter sådan her. Det er ikke altid, den vælter, når man skal lige. Det gjorde den ikke. Jeg havde egentlig tænkt mig, at så skal jeg skævt bagefter, men vi kan også bare lige skubbe den ned. Og lige gøre sådan her. Losh. Sådan der. Så skal vi lige have taget den rulle ikke væk. Okay, godt, godt. Stop, stop, hold der, hold. Wow. Har vi fået? Okay, vi mangler lidt den der. Sådan der.
Sådan der. Og der er lige en grøn med der. Den kan vi også lige tage. Som I kan se her, så vil jeg bagende så let, fordi at det er så tungt. Så jeg tror bare, det er godt, at vi har den her på. Hvis vi lige har den gren der. Kan I ikke få den sådan der? Vi kan lige op. Den her gang så starter med at gå ned i den lille ende. Så vi ikke får sådan et lille stykke som den anden der. Hop lige op i vognen og gør det. Sidder fast. Nej, sidder fast. Sådan der. Sådan der. Vi går deroppe i højderne. Passer den her kant her? Okay, sådan nogenlunde. Så vi skal lige save sådan her. Hvis jeg bare lige kunne komme derop, så ville det være dejligt. Her er der sådan noget. Der. Det er et fint sted, tror jeg. Jeg tror, vi bare alle stykkerne til sidst. Der fik jeg lige en e-mail. Okay, vi kan vist godt lige formålet lidt. Jeg har ikke lige lyst til at bare skære sådan med øjekast. Det er ikke sikkert, det går helt godt så. Jeg kan jo selvfølgelig også bare sænke den. Det var egentlig smart. Du er så dygtig, Bjørn. Ja, altså. Sådan der. Motorstaven den er faktisk utrolig let at bruge. For at dreje vinklen, så skal man bare holde højre klik på den, og så kan man så gøre sådan her. Så I skal ikke være bange for, at I ikke kan finde ud af motorstaven, fordi den er rimelig simpel. Sådan der. Jeg synes ellers, det går meget godt, det her. Ah, tis. Lille møgetræ. Ej, jeg kan lige præcis ikke få den sådan der. Jeg kan lige op til den brede ende af træet så. Lige her. Der er den lige lidt bredere. Ah, den her fik vi ikke helt heldigt. Nej, okay, den der, den kan jeg aldrig få succesfuldt op i vognen sådan der. Tvivler jeg meget på. Jeg ved ikke engang, om den lille vogn der, den rent faktisk kan trække. Der er en stup der, der var der træls. For at fjerne stupene, så skal man købe den her, og så skal man bagefter. Men jeg forstår ikke helt, hvorfor man vil ønske at fjerne stupene, fordi det er lidt lige meget, fordi at, jeg tvivler på, at der er ret mange, der får altså fældet så mange træer, så der ikke er flere træer tilbage i skoven. Jeg synes, at det er lidt spild af tid, men man kan selvfølgelig også plante det ude på marker, træerne, så det er nok derfor, hvis man så ikke gider have træer alligevel eller et eller andet. Nu er det her træ begyndt at drille. Altså bare mig, der ikke tager tid til at holde ordentligt. Vi klikker. Sådan der. Jeg burde kunne få den nu. Det her lille møgtræ, mand. Ej, hvor er det træls. Jeg går lige væk, vogn. Du er så træls. Der er ingen, der kan lide dig. Kan du ikke bare dø? Hvorfor kan det ikke også bare være store op i enden? Altså i stedet for det her. Det havde været meget lettere. Sådan der, eller hvad? Sådan der. Perfekt. Sådan der, den kunne lige passe der. Jeg ved ikke, om vi lige kan sådan få skubbet træet over i den ene side måske, uden at vælte vognen.
Nå, okay. Det bliver sådan der. Man kunne selvfølgelig nok have lagt det bedre for at få lidt mere træ i, men det gider vi ikke til. Men hvis nogen af jer gerne vil have de her mods, så skriv det lige, fordi hvis der ikke er nogen, der gider at have det, have dem, jeg gider ikke selv til at skrive dem i beskrivelsen. Så. Det var faktisk Silas, der viste mig den anden, og så fandt jeg så selv vognen, fordi jeg var træt af den anden vogn. Skal vi lige tage det her træ, og så skubber vi det ud. Nu tror jeg bare, vi gør sådan her så. Hvis vi lige kunne sådan der. Har jeg nu skåret så skævt, så det vælter? Skal jeg ikke helt igennem? Jo, lige der. Man kan lige se et lille snit der. Næh. Sådan der. Jeg kan ikke anbefale at bruge en teleskoplæser eller en wheel loader. Det synes jeg ikke, man skal have. Det er helt klart allerlettest at gøre det her med en traktor. Ja, det styrer I selv. Sådan der, vi kan lige få væltet den. Åh, hvad? Så lavede det bare lige sådan en ulækker hæl snor rundt der. Vi gør lige sådan her, så den ikke falder ud over kanten. Vi skal lige have taget alle de her grene her. Ej, du skal ikke tage at skære den over, det er dumt. Jeg tror, jeg fik alle grene dernede. Jeg tror, jeg har fået alle grenene nu. Bam, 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 bam. Sådan der, haps. Wow. Sådan der, jeg kan lige skubbe den der traktor på rette kurs. Sådan her nogenlunde her. Hvis jeg lige kunne finde et sted at skære, så ville det være dejligt. Jeg kunne skære lige herovre. Sådan der. Nej. Shit. Faldt lige noget med dig? Det er træls. Så vi lige have de her sindssyge forsigtige skilsager. Ej, lige udenom den der. Vi går lige her i midten, der er der stor mellemrum. Nu skal I se den her forsigtighed her. Helt perfekt, mand. Yes, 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 yes. Hey, kom her, kom her. Ah! Hvad var det der for en lyd? Sådan der. Bam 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 bam. Bam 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 bam. De her er helt tynde nogen her. Altså det er bare træls. Det er bare træls. Jeg ved ikke engang om det kan være her, hvis jeg kun skal over en gang. Kan den være her, hvis jeg skal den over en gang, eller kan den ikke være her, hvis jeg skal den over en gang? Det er spørgsmålet. Og så skal vi den bare lige sådan et lille bitte møgstykke. Åbne den af. Hallo. Forsvandt den helt, eller hvad?
Forsvandt den der lille stup der bare? Det skal jeg lige være helt sikker på, den gør. Vi lige skal have et lille stykke af sådan der. Okay, det forsvandt bare. Jeg kan egentlig godt forstå, at de har gjort, så det bare forsvinder, fordi at hvis de havde gjort, så det ikke forsvandt, så ville der bare ligge tusindvis af de der små stykker der til sidst, hvis folk de ikke gad at samle dem op. Havde den næsten. Kan jeg lige få den der? Åh, sådan der, yes. Skal vi så lige se, om det her stykke kan være der, eller så vi bare lige skal lidt mere af. Den kan ikke være der. Den der stup der, den er lidt træls, men sådan der. Skal lige have skåret lidt af. Okay. Sådan der. Perfekt. Så skal vi lige have den her lille stump. Jeg ved ikke engang, hvor lang tid jeg har filmet nu, faktisk. Okay, i det mindste så ligger den ikke træls. Men det her, det skal være det succesfulde forsøg nu. Ikke sådan der i hvert fald. Helt tæt på. Helt close. Helt close. Lige sådan, så den bevæger sig lidt. Sådan der. Sådan der. Beautiful. Kan vi så få den op, uden den falder ned? Okay, jeg tror, den bliver der. Vi tager et træ mere, og så gider vi ikke mere af det her. Så skal vi kigge på flisen bagefter. Så bare, vi tager det lige her. Så vi kører lige vognen. Vi flytter lige med vognen. Så ser vi lige, om den overhovedet kan trække det her med træ. Okay, det har den ikke besvær med overhovedet. Så det er fint. Det her, det bliver nok assistenten herude i skoven, så den her lille en. Fordi den bare så lille og hurtig. Jeg ved det ikke. Nu skal vi lige gøre sådan her. Og vi skærer helt ned, så vi får meget træ. Vi kan ikke bare lige skubbe det væk med håndkraft, tvivler jeg på. Vi gør bare sådan her. Hov. Nu har vi jo en traktor der. Men vi skubber den bare og ser, hvor den lander. Det der, det blev helt og aldeles perfekt. Altså. Det der tror jeg ikke lige, man kan komme og klage over. Men. Det går forrygende nu. Intet mindre end forrygende. Sådan der. Okay, den her den sidder ikke særlig godt på, kan jeg føle. Sådan der. Jeg tror, det der hjælper lidt. Hvis lige har den her gren væk. Altså, der sker ikke noget ved, at grenene de er der, eller de ikke er der. Jeg ved ikke, om der sker noget, det tror jeg ikke. Men altså, grunden til, at man skærer dem af, det er bare for at bedre at kunne se. Fordi sådan det træ, der er der bare helt fyldt med kæmpe store grene, det er ikke særlig ret at arbejde med, så jeg kan godt se, hvor vi skal skære den her. Det skal vi lige. Jeg sænker den lige lidt. Sådan der. Vi skal skære den lige af. Her. Det er nogenlunde et godt sted. Sådan der. Og så skærer den der. Så inden vi begynder på det der flis der, det der flæs der, så kan vi lige ned og se, hvor meget vi får for det her. Wow, forkert vej. Den skal ligge lige der. Okay, den skal vist lige lidt mere til den anden vej. Så er lige lidt for meget at gå. Sådan der. Den ruller på plads af sig selv, den er dygtig. Jeg tror simpelthen bare lige, vi starter med den lille, fordi at... Åh, gå væk med dig! Gå væk med dig! Gå væk! Gå væk!
Okay, jeg snakker til dig så, hvis du skal gøre sådan næsvis. Ja, læg der så. Okay, jeg ved ikke helt, hvor god en idé det her var. Skal vi lige se, om den kan komme op? Okay, det kan den godt. Godt, godt. Nej, jeg havde den næsten. Sådan der. Bam, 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 bam. Ej. Så er skruen den her, så den ikke kan være her, eller hvad? Virkelig. Oh. Det er simpelthen bare lige meget, så. Så kan den bare lægge sådan der. Nej! Ja. Ej, mand. Det er da bare trolds, det der. Så skal den også bare helt derind ved vognen nu. Du er da bare en flab af de værste. Undskyld, jeg lige riser din dæk lidt, vogn. Sådan der. Den har endda nummerplade på. Står der S. Ja, fordi jeg kan jo også lige huske, hvad for et land S er. Jeg mener ikke, det er Sverige. Jeg ved ikke engang, om der er et land, der har bare det S. Og jeg er også lige glad. Sådan der. Uden at vælte noget, så kører vi tilbage. Sådan der. Så skal vi bare lige have. For en sikkerheds skyld, så den ikke ruller ned ad bakken. Så, wow. Der fløj vi lidt, så tager vi lige den her side. Kom så, kom så, kom så. Hvis vi overhovedet kan tage den her lille stump her. Ja, vi har den godt, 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 godt. Åh. Lige så stille. Ups. Ah, shit. Så bare lige vil at den her står her, og så skal vi så helt op til Lumberyard nu for at få solgt det her. Og det går jo overraskende hurtigt faktisk. Jeg havde ikke regnet med, at den ville køre så hurtigt og så op ad bakke. Men det er fint nok. Åh! Nej! Hvad? Det der, det var flabet. Ja, ja, men så skal styren da nok lige komme og redde dagen. Okay, hvis vi skal køre lidt forsigtigt så, eller så skulle jeg bare lige have sat lidt mere af, men det har jeg så ikke fået gjort. Så nu den her bare træls og dum og grim at se på, fordi den. Det var da også virkelig træls, at jeg fik skåret den sådan, som jeg gjorde, fordi det er jo så tæt på, den kan være her. Og så kan den bare lige præcis, ikke? Måske kan jeg skære en lille bitte smule. Og sådan, så det bare forsvinder. Sådan der. Ah, det er nok for stort. Jeg ved, jeg håber det forsvinder, når jeg gør det lige her. Det gjorde det ikke. Kan den ikke være her nu, eller? Jo, den burde kunne skubbes ned nu. Nu skal vi bare lige have det her lille stykke. Kan man ikke bare skære det sådan helt til ukendelighed? Bare blive ved med at skære det over. Jeg tror det lille stykke der, det forsvandt. Okay, der forsvinder lidt en gang imellem. Jeg har det hele under kontrol.
Dø nu med dig. Sådan der, så forsvandt den helt. Læg nu stille. For fanden. Sådan der. Det var helt professionel måde at gøre det der på. Kan vi ikke bare lige skubbe det sådan lige så stille? Okay, ikke der. Det var for langt. Det skal være helt... Whoop, sådan der. Helt perfekt scoren. Ikke ud over den der, den ligger faktisk lidt højt op, så den der, den skal lige skubbes ned. Ved at gøre... Sådan der. Jeg ved ikke, om den kom længere ned. Nu skal vi bare lige have taget den her ud. Jeg håber ikke, I har noget imod, at episoden den bliver lidt længere end så vanligt. Det ved jeg ikke, om den gør, fordi jeg har jo ikke timer på, så jeg ved altså ikke, hvor lang tid jeg filmer. Men i hvert fald nu får jeg en video, hvor jeg tester og bruger noget af det her skovgrej, så håber jeg, at I er glad for det. Bare se, hvordan der. Du skal også bare være en flab. Den her, den orker altså ikke også at skulle til at skære i 1000 stykker. Kom så. Vi har den nu. Vi har den nu. Og næsten. Har den næsten. Den der, den er dame flabet, så det gør til en ting der. Haps, vi tager den lige her. Ej, det er heller ikke godt. Den skal være lige der. Sådan der, ja. Så uden at falde. Ah, lad nu være med at skubbe til det der. Sådan der. Så kan den lige komme helt ned og slappe af. Nede ved jorden. Sådan der. Og så kører vi nu. Nu kører vi. Det her, det er jo nydeligt. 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 Mere nydeligt. Hvad som vejer så lettest? Okay, vi kan simpelthen bare lige ud, eller hvad? Nej, det gør vi ikke. Det gider vi ikke. Det er faktisk første gang, hvor jeg sådan selv har fået fældet så meget træ her. Jeg har fældet lidt ind i noget multiplayer, men ikke så meget her. Eller i hvert fald heller ikke selv. Helt selv succesfuldt fået det op i vognen, og så kørt hen og sælge det. Så jeg ved ikke, hvor meget vi får. Og alle de her penge her, det skyldes jo i sidste episode, hvor vi næsten fik 700.000 volt rapsen. Sådan der. Okay. Ja, jeg gider ikke tage op ad den der stejlbakke der, så vi tager den her vej. Jeg er nødt til at lige kigge udefra, fordi at hvis der lige pludselig er et træ, der falder af, så... Og vi kører bare, folk de går bare stille og roligt, uden at snakke med hinanden, bare sådan, fuck det, jeg gider ikke snakke med dig, hver sin side af vejen. Det er meget fedt. What up?
Hov, den er lige herhen. Jeg ved ikke helt. Jeg har set nogle, de fælder træerne, og så kører de der i vandet. Det ved jeg ikke, om jeg skal, når jeg har det sådan her, fordi der er nogen, de bruger Scorpion King, og så kører de bare, bare træer ned i vandet, og så sælger det sådan. Men det ved jeg ikke helt, hvorfor man skulle gøre det, så vi sælger det bare herhen. Og jeg ved ikke, hvad den der gør, altså man, den der lille, det lille udråbstegn der, så sender man tog der sted, og så får man flere penge af en eller anden grund. Så, okay, vi har 2, 3, 7, 2, 3, 7, 2, 3, 7, 2, 3, 7. Hvad sker der? Er det noget, jeg har gjort forkert her, eller? Jeg har også set, at nogen, de gør det ikke med vognen. De skubber vognen. Hvad er ikke helt? Skal vi lige prøve det så? Ikke udover den her traktor, den selvfølgelig ikke kan skubbe vognen. Sådan, så den vælter. Det var det træls, det der. Jamen, åh, jeg troede da bare, man skulle køre, altså ind med vognen. Skal man ikke det? Hey, kom med min frontbæk. Jeg kan hermed ikke lide dig mere, vognen. Jeg ved ikke, om det er vognen, der er noget galt med, eller det er. Jeg kan bare ikke gøre så, at den her vogn vælter, eller hvad? Så det vil sige, at jeg skal hele vejen med den her helt derned. Yeah! Og nu får jeg så endelig også en episode, hvor jeg bare ikke laver andet end det her fucking træ her. Okay, lige nu der teaser jeg altså lige lidt på de veje der, fordi lige nu der skal jeg bare hen og have væltet den der, så vi kan komme i gang med det flis der. Uden at vælte forhåbentlig. Sådan der, taktræ, det der hjælper faktisk lige. Sådan der, nu går turen hen til Lumberyard, så vi kan få solgt det her. Jeg har ikke selv prøvet at lave flis endnu ind i spillet her, altså mens jeg lige har set det. Men jeg har solgt flis, og det gjorde jeg sammen med Silas. Der fik vi også, var det ikke 300.000 eller? Jo, deromkring eller sådan noget fik vi. Så det var også meget godt. Kan I egentlig se det? Der, det er den der. Der fik vi næsten 300.000. Bare for flis, så det er jo meget godt. Så vi har også en del penge nu, og jeg har købt jo en solcelle for at få brugt lidt penge. Fordi den giver jo næsten 200 € i timen, så det er jo en meget god sådan fast indtægt, der lige kan betale lidt hjem. Fordi at alle tingene, de har jo altså sådan en pris, som man betaler om dagen. Og jo større de er, så jo mere skal man betale. Jeg kan lige vise jer det, hvis I ikke selv har set det. For eksempel den der. Der skal man betale 270 € om dagen. 460, 100. Så det er altså noget, alt ens grej, det betaler man. Et vist beløb for om dagen. Så derfor så er det godt at have for eksempel solceller og bihus og sådan noget. Fordi så kan det betale lidt af det hjem. Så lige se. Inden jeg så bare vælter det hele, så tager jeg bare lige et træ og ser om det er nok. Eller, altså ser om det dur ved at tage det ud af vognen. Wow, den der, den kan da med sagtens vælte vognen, mand. Wow, shit. Sådan der. Hvad var det vi havde? Jeg kan ikke huske hvad vi havde. Det der, det stod der ikke lige før jeg gjorde. Så det går ind under harvest. Okay. Se hvad vi får for det her træ. 2, 4, 5.
2, 4, 9. Er det 4.000 eller hvad? Jeg tror bare lige, jeg vælter hele vognen sådan her. Okay, og vi startede med et eller andet med 30, så det giver da okay. Før der havde vi, var det ikke næsten 700.000, så vi har fået, tror det er omkring 20.000 eller sådan noget, har vi fået for det her. Jeg må lige bare over med mig, men jeg gider det ikke til at køre det her hjemme herfra. Giver det simpelthen ikke. Så jeg gør bare lige sådan her. Sådan der. Jeg tror vi tager New Holland, den her. Vi gider ikke godt i den store vogn, fordi hvis vi er til at fylde den hele, så vi tager bare lige den lille. Starter med at fylde den med flis. Og inden vi lige tager den på, så tager jeg lige en frontvægt på. Hvor er den helt store? Det var den der styren havde på. Jeg tror godt vi kan tage den store nu, fordi styren den skal ikke gå ud og lave noget lige forløbig. Okay, jeg tager lige den her væk. Den lille her, den kan vi bruge til vognen herinde, den lille vogn. Sådan der. Den her, den kører vi lige på plads så. Eller i hvert fald bare lige sætter den væk. Sådan der. Bam, bam, bam. Det kan bare lige holde lige her. Og nu glemte jeg så helt at tage vognen der væk. Okay, det gider vi ikke til så. Skal bare lige have den her og den her. Nej, vi skal jo stadig væk. Nej. Jeg kan lige prøve selv at tage lidt i den her, men altså som I kan se, så det her brede bund her, det gør det jo 100 gange lettere at få træ ind i, fordi så kunne jeg for eksempel bare bruge den her, og så lægge træ, lægge det her op på, i stedet for at skal til at bruge den her kran her. Den anden, det er bare, altså den her, hvis man ikke kan finde ud af at bruge den her, der er der jo det her bund her, der folder ned, og den her, jeg har her, den er 100 gange lettere. At bruge. Altså den er fyldt med detaljer, den her om bagved. Den er virkelig bare godt lavet. Så vi skal have, nej, jeg ved ikke, vi får lige se hvor meget træ jeg kan finde ud af at tage med den her kran her, fordi den er altså ikke helt let at kontrollere den her. Vi starter bare lige med at tage den her. Kører vi ud med den her. Dunk. Den her lille traktor. Altså jeg har ikke fortrudt at jeg ikke har solgt den. Fordi at altså den kan bare bruges til så mange ting, selvom den, det er måske ikke den, man lige sætter til at have eller plove med det største grej, men altså de her små ting, der er den her jo simpelthen bare, der er den her 100 gange bedre end alt andet, synes jeg. Hvis lige har den der. Okay. Jeg tror, at jeg tager lige den Holland lidt tættere på træet, vil jeg gøre. Sådan her, og så holder jeg så vognen om på den modsatte side af træet. Sådan her. Her skal vi lige have den der. Hvis den overhovedet kan det. Kan den der så skyde? Det der. Vi skal lige have de der støttefødder derude, som I kan se lige der. Det er meget nice. Så skal vi have den her ud. Den går lige hen over der. Sådan der. Og vi går bare lige igennem her, så det er meget godt. Okay, så der styrer man højden. Sådan der drejer man. Så vi skal have den ikke sådan der. Vi skal have gjort sådan der. Så skal vi lige have skudt den ud. Fordi så kan den nå langt. Og så hvis træet vælter den vej, så håber jeg ikke lige at det vælter. Eller hvad? Hvordan skal vi vælte den her? Fordi nu har jeg jo ikke taget
Kan den her nå helt ud? Den der, den kan faktisk godt skubbe træet, tror jeg. Så vi gør bare sådan her. Kaffe, det er bare godt. Og den vælter ikke. Fordi det jeg så ville, det var, at jeg ville se, om jeg kan gør sådan der. Lad være med at rulle. Nej, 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 nej. Nej. Kan jeg ikke gøre et eller andet, så det stopper? Nej, stop, hold. Nej, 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 nej. Åh, du er da bare en flab, mand. Det er noget af det her, man så godt kan have ved træerne. Det er, at de ruller overdrevet meget. Og nu bliver jeg sur, fordi det der, det var træls nok. Så sender vi lige den her styr her ud efter træet på træjagt. Simpelthen. Na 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 na. Okay, det der, det bliver lige overskriften til min video. Træjagt. Det lyder altså nice nok. Det er bare rullet helt. Nå, det ligger lige her. Okay, nu ligger det i det mindste stille, fordi der er et træ her. Jeg fik stort set lige alle der, tror jeg. Tror jeg fik alle. Så kan jeg lige køre den her op igen. Jeg skal nok lade være med at bare lægge den her op på bunden, så især at jeg bruger den der kran deroppe. På den der flis. Hakkeren. Flisnitteren. Nå. Okay, vi har den. Rimelig usikkert, men vi har den. Alligevel. Wow. Nej, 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 nej. Det var fordi, at jeg lige ville gøre sådan her, så vi støtter den, så den ikke lige flyver. Okay, det er nice, at lysene heroppe på de også duer. Fuck, hvor svedigt. Nå. Vi tænder faktisk lige lysene, så vi kan se. Kan den skyde længe ud? Den kan ikke lige skyde længe ud. Så gør vi sådan der for at åbne, og vi drejer den sådan der. Ej, ikke sådan der. Shit, shit, shit. Forkert vej. Det var ikke rotere, jeg skulle. Det var hakke den sammen sådan der. Åh, nu har jeg den. Kan vi så? Nej! Nej, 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 nej. Okay. Jeg skal lige vende mig til den her. Det er første gang, jeg tager mig sammen til at lære at bruge den her. Sådan der, så lukker man den. Så skal vi have den tilbage, sådan her. Hov, vi skal også lige tænde den. Og den her pipe her, den er... Hov. Den skal vi så lige finde tilbage til vognen. Turn on wood crusher. Så kig på den. Vær lige lidt glad med fysikkens lov med, at den her den går igennem der. Det er lige meget. Så for at få den op, så skal vi gøre sådan der. Vi skærer den altså lige i stykker, fordi at jeg ved ikke, jeg spillede lidt med Silas inde på et game, han lavede i multiplayer, der havde vi lidt problemer med, at der kunne den ikke skære den over, når de var helt, man skulle skære dem over i mindre stykker. Så det gør vi altså lige her. Sådan her, så tager vi bare lige et andet stykke bagefter. Oh, nej, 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 nej. Det var åben den. Åben. Sådan der. Så lige se, når den... Var... Lul. Lukker den lige så. Kan vi lige sådan smadre den ind, sådan der. Det kunne vi godt. Fuck fysikkens lov igen, simpelthen. LOL. Kom nu. Hvor sker der ikke noget? Så gør vi bare lige sådan her.
Skal vi få skubbet den ind? Håber jeg på, at vi kan. Det her bånd her, det der er egentlig sådan meget udueligt lige nu. Er det fordi det her træ her, der er under, det er forstyrret eller hvad? Jeg tvivler, men jeg kører den nu lige væk, den her. Det andet stykke træ, der er herinde under. Jeg ved ikke, om det skulle gå ind og forstyrre mekanikken i det her mod her. Så vi kører lige sådan helt væk. Sådan der. Jeg skærer bare ikke over en flydende ski. Wow. Sådan der, så griber vi træet. Og så vipper vi den. Sådan der, wow. Wow. Den der, det var da noget af en lynsnitter, man. Holy shit. LOL, den snittede det hele på en gang. Vognen, den er næsten allerede helt fyldt. Hvor går genialt, mand. Hvad fanden? Normalt, der plejer træet at gå sådan langsomt ind, men ikke den her, nej. Okay, nice. Nu viser jeg den lette måde at gøre det her på. Pakker lige den her helt sammen. Wow. Slå af, mand. Jeg tror ikke, var det sådan her, den var pakket sammen. Det var det sikkert ikke. Men vi gør nu sådan her. Sådan der. Jeg skal nok lige holde den ordentligt til sidst, men... Det her, det er helt klart den lette måde, så det er derfor, jeg kan anbefale at købe den her. Også bare den almindelige, hvis jeg ikke gider hente den her snitter som mod. Så er det også meget lettere at tage en traktor eller et eller andet. Ligesom jeg gør nu. Og så lægge den. Hold den sådan her. Den der stup der, den er faktisk meget, meget træls. Og nu kommer jeg til at bakke i stedet for at køre lige ud, så det er også godt. Fuck, nu er jeg med at stup, der er ikke nogen, der kan lide mig. Sådan der. Den der traktor der, den værer sig, fordi den holder ved, og bunden, det bare... Jeg tror lige, jeg skal ud og løse den lidt. Som I kan se, så når jeg går ud af den, så slukker den. Men nu sidder den på, og jeg tror, den har gjort det ordentligt. Sådan der. Hele træet, det bliver snittet nu. Jeg tror, den er helt fuld nu. Det var så ikke lige den, vi skulle over i. Okay, men nu har vi hele det her læs her. Er der egentlig mere træ tilbage? Okay, der er lige den der lille pind der. Jeg ved godt, at det alligevel bare går til spil. Så vi snitter bare lige det der også, bare for at få det væk. Så tager vi den her ind. Jeg tager lige traktoren væk her. Og så pakker jeg lige det hele sammen her, og så stopper jeg episoden lige om lidt. Sådan der, så skal vi have støttefødderne op. Så skal vi have den der til at være. Sådan der. Så jeg vil lige køre tilbage og læse det her af. Og så vil jeg ellers sige tusind tak, fordi I har set med i den her rimelig meget lange episode. Men vi har fået kigget på rigtig mange ting her omkring alt det her med træ. Eller rigtig mange, men vi har fået både kørt almindelige logs, altså kæmpe lange stykker træ. Og så har vi også bare hugget flis nu. Og ja, I kan lige spørge, hvis de gerne vil vide, hvad de mods der hedder, så skal jeg nok lige sende et link til dem ned i beskrivelsen. Hvis jeg lige kunne få den vendt ordentligt sådan der. Som I kan se her, så var det bare et træ. Den kunne sikkert godt have fyldt det hele. Det første træ, der er, det fyldte jo 45. Så et træ, jeg tror godt et træ, det kan fylde den her vogn alene næsten. Det er i hvert fald tæt på. Så husk at like, kommentere og subscribe, hvis I vil have mere. Håber vi ses en anden gang. Pas godt på jer selv. Hej hej.